Som I nok ved, er der rigtig mange spejdere, der går og tror, at lakmænd og køkkenholdet og lejrledelsen ikke laver en skid uden for deres aktivitetsperioder. Men kan det nu også være rigtigt? Jeg har været ude og undersøge det. Hej Marie. Hej. Der er sikkert rigtig mange spejdere, der godt kunne tænke sig at vide, hvad det egentlig er, I laver efter kl. 12, når nu at vi ikke må komme og spørge om noget som helst. Ja, altså lige nu sidder jeg og udprinter kursusbeviser og pakker mine kuverter. Og når vi ikke laver det, så sidder vi og laver regnskab. Der er 1000 bilag, som der kan tastes ind hver eneste dag. Og det tager rigtig lang tid. Det er det, vi laver. Ja, jamen fantastisk. Jamen som vi så kan se her, så har lejrledelsen tydeligvis en masse at lave. Så det passer måske ikke helt, at de sidder og føder den af, eller gør det. Og her har jeg så fået fat i en af dem fra sommerhuset. Og vi kunne rigtig godt tænke os at høre, hvad det er, I laver, når der ikke er sommerhuset. Jo, men altså, noget af dagen går med at gå og rydde op, feje efter ting og hænge tøj på plads. Og ellers så planlægger vi samlinger hernede i baglokalet. Ja. Dernede ved bordet, kommer med gode idéer. Og så, ja, finder vi tøj frem og hjælper spejdere. Ja. Med for eksempel, om der er ikke noget farve, der er ikke noget maling ude ved Krea barn der. Så må vi lige ind og hente noget maling, eller finde noget papir eller en saks til folk. Og jeg har nu været ude og få fat i nogen fra køkkenholdet, der kan fortælle mig lidt om, hvad de laver sådan en dag på Fuglen. Det første vi gør, det er at stå op. Ja, vi har jo lakmænd, der om aftenen bager morgenbrød i over i tutten. Derudover så laver vi også selv morgenmad til os selv herinde, og køkkenholdet vasker sig op efter det. Og så går vi så i gang med at lave mad til frokost, hvor det går brødsmad og noget Varmsteg og ja. vi plejer at have en varmret hver dag til lakmænd. Så ud over køkkenet, så har vi vores bryggerservice, vi gør rent, som vi står for, og saive ovenpå, som vi også gør rent. Ja. Så det er vores ansvarsområde. Okay. Derudover har vi også prøvet at få fat i nogen fra værkstedet, men de havde ingen kommentar til, hvad de ellers laver, ud over at servicere spejderne i aktivitetsperioden. Så muligvis laver de overhovedet ikke noget som helst. Og hermed kan vi så konkludere, at på trods af rygterne om, at køkkenfolk og lejrledelsen ikke laver en skid uden for aktivitetsperioden, er der tydeligvis en del arbejde bag at skulle få en lejr med 300 spejder og tilhørende lakmænd til at hænge sammen.